For en måneds tid siden havde vi selve dagen. 3. august 2014 markerede 100-året for begyndelsen af 1. verdenskrig. En krig, som blev skudt i gang efter en tid med europæisk sabelraslen om kolonier og grænsedragninger og følelser af at fortjene mere storhed, der aktuelt tilkom ens nation. Træk selv parallellerne til aktuelle situationer, f.eks. østpå. Og krig, der sprang i gang i et begejstringsrus, blandt ikke mindst hovedbetal af frivillige unge mænd, der strømmede til hærene og næsten mindede om kode ungersvende på vej til et læskende og forfriskende slagsmål på kronen. Her var noget, de troede på og ville kæmpe for. Træk selv parallellerne til situationer i f.eks. Mellemøsten. Men også en krig, som i den grad viste sig at være noget radikalt andet, end det nogen havde regnet med. Urkatastrofen er blevet kaldt, og som vi lige hørte historielektor fra RUC, Henrik Jensen, sige, så er 1. verdenskrig udgangspunktet for stort set samtlige andre katastrofer i det 20. århundrede. Henrik Jensen er gæst i Eksistens i dag, og det er litteraturprofessor fra Københavns Universitet, Martin Serlang også. Da krigen begyndte, havde man, ganske som man plejede, sat sin lid til, at kavaleriet nok skulle ordne sagerne. Det var og havde altid været et effektivt angrebsvåben, man havde bare ikke lige regnet med, at der var opfundet et endnu mere effektivt forsvarsvåben, nemlig maskingeværet. Hvis man havde nok af dem langs sin linje, så kunne soldaterne komme nok så meget ridende på store, stærke heste, de ville lynhurtigt blive meget ned af maskingeværet. Man fandt altså ret hurtigt ud af, at heste ikke var nogen god idé i den her krig, og det bidrog yderligere til fastfrysningen af frontlinjerne, hvor her måske indtog et par meter af fjendens territorium den ene dag, og så tabte det igen den næste. For på trods af, at man havde den der situation, hvor man ikke kunne bryde igennem fronten på grund af maskingeværet, så blev man ved med at forsøge. Og det er faktisk der, hvad skal man sige, katastrofen folder sig ud med 1. verdenskrig. Man kan kalde det en moralsk katastrofe, at man ikke indså, at det var futilt. At man blev ved med at forsøge, altså siderne skiftede med at have offensiver i forsøget på at bryde igennem, og det kostede kolossalt med liv. Altså, da englænderne angreb ved Somme i juli måned 1916, der mistede de 70.000 mand på den første dag. Og det betød ikke, at man sagde, nå, jamen, så må det der vist en dårlig idé, vi må prøve noget andet. Nej, man blev ved. Og efter nogle måneders offensiv havde man mistet 500.000. Og det, man skal ligesom hæfte sig ved et bestemt udgangspunkt, nemlig det, som man kaldte krigsbegejstring. Nemlig, at der var en stor, på alle sider, en stor begejstring over, at krigen kom i 1914, og ikke mindst hos dem, som skulle være med i den. Altså, for eksempel havde englænderne jo overhovedet ikke nogen stående her i 1914. De var helt afhængige af, at folk meldte sig frivilligt til den her krig, og det gjorde de i milliontal. Altså folk væltede simpelthen ind, fordi de havde, altså der var en meget sådan opstemmet pligtfølelse, ikke mindst hos de unge, og der var en stor begejstring for at have fået den mulighed at gå i krig. Det er ligesom, den der følelse er ligesom udgangspunktet. Men så udvikler krigen sig altså sådan som skitseret her, ikke? Altså i retning af at være en indgroet, nedgroet, indædt skyttegravskrig, hvor man på trods af omstændigheden bliver ved med at forcere, bliver ved med at prøve at bryde igennem, og folk dør som fluer, og der er, man udvikler det der, de der symptomer på begge sider, som man kalder granatschok, altså soldater, der simpelthen bryder mentalt sammen, fordi presset er for stort. Du sidder der i en skyttegrav og skal til at angribe, og du ved, at dødeligheden er måske 50% eller noget i den stil, måske endda mere. Hvordan har du det med det? Altså, der er rigtig mange, der bliver ved med at gøre, hvad de får besked på, men der er også mange, der bryder sammen, fordi de ikke kan få det til at hænge sammen, fordi kroppen vil væk, men hovedet med blive og slås måske. Det er meget det handler om. Og det er, altså det er i den situation, det som man kan, eller jeg kan har i hvert fald opsummeret det her sådan, at det her, det er en krig, der bliver startet af fædrene, men det er sønnerne, der bliver slået ihjel i den. Og det bliver de i et antal af op mod 10 millioner. Og jeg mener, som moralsk katastrofe betragtet, så har man vel egentlig ikke kan man vel ikke forestille sig en, der er større end en slags borgerkrig, en europæisk borgerkrig, hvor der er 10 millioner unge mænd, der bliver slået ihjel. Og
et meget større antal, der bliver ødelagt på krop og sjæl. En af de mest berømte og berygtede og nu til dansk oversatte forfattere fra 1. verdenskrig er jo tyskeren Ernst Jünger, der meldte sig som krigsfrivillig i 1919 og i sin bog In Stahlgewittern i stålstormen taler om det her opgør med det, han kalder sikkerhedens tidsalder. Altså, han tager sådan set afstand fra det, som Bertrand Russell beskriver. Han er træt af den her sikkerhed. Han er træt af den her tryghed. Han vil ud der, hvor der er drama, der hvor man kommer i kontakt med livet som elementære kræfter. Det er i meget høj grad en tanke, at krigen kunne have sådan en rensende virkning. Altså, det er jo egentlig et begreb, man kender fra kunsten, katarsis eller renselse. Det her er et værk, ligesom kan ryste en så meget, så man starter forfra og på en frisk og med et nyt blik på tingene osv. Og der var mange, der skrev om denne her krig som en renselse, at den kunne gøre op med alle de spændinger, som man oplevede i det her samfund, som var inde i en heftig urbanisering og heftig industrialisering med skærpede modsætninger mellem klasserne, med skærpede modsætninger mellem kønnene. Der var mange, der ligesom så krigen som et rensende bad, et rensende tordenvejr. Så Ernst Jünger, der taler om stålstormen, Stahlgewittern, eller herhjemme, så kan man jo bare tænke på Jakob Paludans berømte roman Jørgen Stein fra 1932, som starter ved krigsudbruddet, og hvor han kalder første del af romanen for Torden i Syd. Altså begrebet Torden i Syd er jo ligesom blevet den danske metafor for oplevelsen af krigen, at det var et tordenvejr, der kom til. Men som vi har hørt tidligere, så gik der ikke pokkers lang tid, før krigens rædsler begyndte at vise sig, og begejstringen tonede ned. Der var selvfølgelig folk, der borede sig fast i begejstringen, men andre begyndte at blive desillusionerede. Måske allerbedste eksempel er den tyske lyriker Rilke, som var en blid og forsigtig og så videre lyriker, som i en ros omkring august skriver om krigens genius og tiljubler krigsguden og så videre, men som meget kort efter prøver at lægge alt det med krigen bag sig og kun ser dårligdom og så videre i det. Det er ligesom den ene position, den her desillusionering. Den anden position, det er selvfølgelig at bore sig fast i krigsbegejstringen, men også med en forandring i holdningen. Nemlig for eksempel Ernst Jünger, der starter med, det fortæller han også om, at han i starten ligesom går til krigen med sådan en romantisk begejstring, at han skal ud og kæmpe i sådan en stemning af roser og blod, som han udtrykker det. Men det bliver jo ikke roser og blod. Hans første beskrivelse af en kamphandling, der slutter den med, at han undrer sig over, han har faktisk under hele den her kamphandling ikke set en ærlig fjende. Og det var jo det nye. Det var jo ikke en kamp mand mod mand. Det var jo en kamp mod materiel, med maskiner, med kanoner osv. Og så begynder han at tale om, at der opstår et nyt menneske under krigen, som er hårdt, metallisk, brutalt, usentimentalt, som med tonløs stemme beretter om, hvad det har oplevet, uden at ligesom forfalde i nogen romantik. Man kan måske kalde det alligevel stålromantik, det ved jeg ikke, men under alle omstændigheder altså skiftet fra sådan en gammeldags romantisk forestilling om ærens valgplads, hvor mænd kæmper mod mænd, ansigt til ansigt, hvor der ikke er nogen formummede skælme, til det her nye materielslag, som man taler om, hvor det er maskiner, hvor menneskene så at sige bare er appendixer til de her maskiner. Altså det vil sige kampvogne, tanks, flyvemaskiner, undervandsbåde, gasmasker og så videre. Bare gasmasken er jo et eksempel på, ja, nu er det ikke nogen god idé at være en uformummet skæld. Det er skam bedre at være gemt bag både panser og gasmaske.
Og en af de fremtrædende modeller for, hvad mennesket er, vil og kan, der opstår efter krigen, det er eksistentialismen, hvor blandt andre Heidegger udvikler sine tanker om væren for døden, altså det faktum, at dødsbevidstheden intensiverer livsoplevelsen. Et andet stort skift i vores måde at opfatte os selv og verden er det, som historielektor Henrik Jensen kalder skiftet fra en vertikal til en horisontal orientering. Man kan jo godt folde krigens resultat ud mere sådan i en kulturel sammenhæng, nemlig i retningen af Guds død. Altså jeg har i hvert fald en forestilling om, at det 19. århundredes sådan ekspansive kolonipolitik og industrialisering osv. er baseret på, at man havde en forestilling om et forsyn. At der var noget deroppe, der indrammede, hvad vi gik og foretog os på jorden og i Vesten. Og den forestilling, den forsvinder med Første Verdenskrig. Altså der er ikke længere den der efterfølging, den tro på, at der er noget deroppe, at der er noget over mig. Og det er jo et ret væsentligt moment i det der, man kunne kalde autoritetstabet med Første Verdenskrig, at det hele bliver nivelleret lidt. Altså den der vertikale orientering, som samfundet havde med Gud for oven og autoriteter og så videre, der opad afløses af en meget mere horisontal samfundsmæssighed, som jo så også er meget mere lighedsorienteret. Men der er ikke længere den der følelse af, at der er en højere mening. Så kommer der 30'erne selvfølgelig med nogle ideologier, som forsøger at genoplive den der, men det viser sig jo nærmest at være en perversitet. Og det, der ligesom er det grundlæggende udkomme af det er jo, at vi får det individualiserede samfund, hvor det netop handler om den enkelte, og hvor der ikke er nogen særlig sådan basis for fællesskabet, som der jo var med en forestilling om et forsyn om Gud og så videre. Så det er måske den måde, man bedst kan opsummere Første Verdenskrig som en kulturel katastrofe. Der, hvor vi for alvor bliver klar over, at livet er meningsløst. Ja, at der er ikke nogen større mening. Der er kun den mening, du kan skabe med dig selv i dit eget liv. Altså meningen med dig. Og det kan jo være noget med karriere og penge og succes og så videre, men der er ikke længere den der forestilling om, at man er en del af noget større, og at der er et mål med det hele og sådan noget. Den var allerede, hvad skal man sige, sådan svækket omkring det forrige århundredeskiftet op til verdenskrigen. Men der var alligevel sådan en vag fornemmelse af, at der måske nok var noget deroppe. Og det var sådan set nok til at give det mening. Det betød blandt